Jeg er ikke manden for en kamera. Ja. Oh, you're damn right. Fuck nu, man. Jeg skal ikke løbe for langt væk. Ja. Ej, zoom ind på duoen, mand. Hvor? Der var et eller andet sted. Der var ja, zoom ud, mand. Ja. Piller med røven. Hey Morten, stik lige en hånd i luften. Jo, stik duoen i vejret, mand. Selvom du ikke kan svare. Ja, tak. Okay, ja. That's the deal, baby. Kommer der, dyrene er her, dyrene er her. Den er ankommet, det er over en her, og en tid ligger ned sådan her. Bliver vist ikke med race der. Oh shit, man. Må jeg se dit billet? What's up? What's up? What's Ej, Bæs, så skal mor lige klare det. Jeg styrer det, jeg kan gøre det. Bare så godt. Bare så godt. Det er ikke. Så er der bare klistret der i aften, mand. Break. Kylling, mand. Nå, men det ser stedet der.
souls not control this whole art. Co-religionists show the vision over rhythmists, limitless. Flow incision, so the living dead lyricist blown into infinite, thrown into intricate poems. Told the microphones I hold and control, devoted to it, roaming through domes like homes when I'm flowing. Fluid, the poet doing the spewing, knowing who and what kind of rhyme is gonna do it. What? Coming through, it's the tune, number you with the brew. Rhyme to it, I grew out of the earth, the new. Burst through it, cursed audibly, ought to be on the turf, but who could stay rooted when everyone else just stayed booted? So I struggle to display the weight, no diluted. Struggle give a high like mine when I spray. Sun rays combine with lines from side one way to sway the amassing masses. Two holes equals a whole lot of parts. Two souls equal a whole lot of heart. As we molded the mold like we were talking. En superstar, der kommer omkring uden at få et ar. Du ved godt, hvad jeg mener, siger fuck, oh yeah. En spor! Kom så, Niels! Yeah, yeah! Sander! Jeg taber tråden lige på
bogstaveligt på sagen. Men ikke i min ånd, man. Jeg er så stærk, at jeg kunne være Superman. Kom omkring og tænker dig op, som du var engang en plexiglas. Du ligger derop, som om du var stærk, men jeg klasker din næse. Var det tennismas? Du ved godt, hvad jeg mener, det er Armageddon som Wimbledon i finale. Jeg klikker den op på kabane, har det hele på det fatale. Du ved godt, jeg kan skade som skadedyr. Alle folk kommer for at jeg siger, jeg vil sige, jeg laver det vildeste hardcore planer at få. Jeg på Marco. Jeg var stået for i Netto. Køb min produkt. Kommer til. Står han og Fra ekstrem til virkelighed. Råber så højt, du kan høre, selvom min ikke virker. Jeg ved godt, hvad jeg mener, virker som passer. Sætter den op som var din spasser. Jeg knæsker lort, det er støle. Men jeg vil ikke snøle, når jeg begynder at føle og sætte til mig tale med politiske samtaler og organer. De kommer diskussioner. Lægger det op til operationer på mikrofoner. Har filosofi, der ligger mig til dine bøger. Sætte spørgsmålstegn til, hvad for mænd buren er. Jeg kommer med at gøre det så, at det ubær. Og vi kan køre sammen, og hvad mener du? Kommer med til for. Jeg ser en stor bord, så tænk en mødder. Jeg kan poste som det passer mig. Så passer mig, tænk en spasser mig. Jeg begiver, så tænk dig. Jeg kommer og tager det ud til musimer. Der tænker deres syge. Jeg kan ikke sige det. Jeg tager det ud af flere matematiske sider. Ikke nogensinde læser bibler. Jo, men jeg tager det ud som den her motherfucking kommer langt. Jeg har motherfucking mere bare den her ølglas. Så tjek en masse, han leger med. Jo, jeg er på fejre med. Han ved, hvad han leger. Jo, jeg er mere fucking sejr med sejr. Og nu motherfucking Jack the Ripper. Du ved du ikke slipper. På det næste ord. Du tjek det næste spor. Jeg ved bare ikke, hvordan der går kold først, altså. Så går jeg ned. Ja, jeg håber ikke på det hensyn, du på din samfundssag. For vi ved godt, at vi dag sammen, jeg mener på gamle dag. Og den der sidder vi ikke, altså det der sidder på tro. Han kan helst gøre sig en drømme for de pension. Jeg hører på et flere år, jeg bare kan bygge deres start. Når det kommer til den start, så får jeg lige start, jeg hører. Skal mikrofonen længere væk? Fuck det der, hvad sker der her? Fuck det der. Og jo, du ved den MC, der arrangerer. Og jeg knipper alle MC's, der stepper op på scenen. Og jo, på MC'en, der er alle på MC'en. Er den eneste MC, der snakker ud MC's for den ved. Så jeg er den eneste MC på scenen, der fucking så langt ud. Og du tror, at fucking søn, der er tegn ud. Så en af mine fisker, så tjek du her, når jeg fisker. Så gør jeg fisker lige nu til MC, at jeg ikke falder bag knappen i. Så jeg er også en plads i Aarhus og Aalborg. Det gør jeg umuligt. Undergrunden represent, siger jeg bare. Undergrunden.dk. Ja, det koster om din skab her. Det koster en lille før, men det skab her. Det koster en spotland. Ja, han er en højder. Og det koster en Lars. Og ja, for jo, han er ikke på Mars. Men han er ikke inventar. Ja, det koster, om jeg skal koste på 1000. Eller vores eller en. Det koster på 1000. Jeg er ikke fint til mig bedre. Jeg er ikke kommet med mig skarp og nu er masser. Og I får ikke en interesser. Jeg er ikke plads at løbe på dansk her. Men jeg er en spanske. Og det får det fortsat på mig. Jeg kan lige så koldt på scenen.
Som i dag hun går på banen. Rykker omkring og sparker som bare fanden. Putter den i mål som Figo eller Del Piero. Jeg er ligeglad, her kommer det næste hero. Spiller den ud bare bliver startet som De Niro eller Al Pacino. Løber den op sådan som om det var i min casino. Og det prøver på at hostle. Jeg begynder at poste som en absolutte blæser. Lægger den op og blæster den op i mine pander. Jeg er mere at sige end en fucking revolution på Madagaskar. Lægger den op sådan som at kontraster rundt og spørger med dig mig og med dig, hun kan hjælpe dig. Du er fucking party. Og her kommer jeg som en gok og sparker dig og din nok og fucking up. Du ved godt hvad jeg mener, ligger hakkeri i min krop, som om at det var dope i en fucking jockey uden håb. Men jeg er bare ikke en op på kemi. Lægger det nok på en måde, som I holder fri. Alle gode gerne høre noget, der er løs. Her kommer der en mand, der gør piger spilens brøds. Far med en stille straf, ikke noget at sætte på. Jeg kommer omkring som en panser, der putter dig i skæg. Holder det reelt ligegyldigt, hvad fanden jeg gør. Omkring der hvor jeg flækker, der hvor du ikke engang tør. Kom op og fronte, fordi jeg ikke ved at putte den op fronte. Kan du fatte det, jeg sparker en min og sagt, jeg skræk som konte. Fuldstændig ligeglad, du sagt, jeg sparker billig pæser. Møkker den op på den måde, som at jeg blæser. Som var jeg fucking jævns, fucking nej. Er du med, jeg lægger den op, som du tager fucking lines på et spejl, fucking fejl. Du er fucking fake. Jeg vil sige fucking for mange gange, men jeg vil lave en måde, som er reelt at ligevæld. Lægger den op som en måde, som at du vil stjæle. Ting som ikke engang er reelt, når vi kigger på det ideelle, i det essentielle. Jeg lægger den op, er du Irie, man? Jeg er i hvert fald, jeg vil gerne. Jeg er for man. Jeg vil. If you don't want to spin connectors, when you say to like to bang, you take over selectors, connectors. You risk it to show you can't mind the heart sky no. You can't put my eyes play no. Real raps, you wanna be one act, cross lane. So start like a boss man. Inside Barry, getting cities in the sauce man. Don't wait for answer, I'm not in the case. We'll tell you the bank supply to the base. So the little baby girl, went to the big case. So we still know that the blanks are raw. Take this, you'll be starting to the words of faster. We'll proclaim that the senior people say them and I'm slow down the further door. We'll be there, I see that, still there, the fucking, the thing that we learn, the fucking. Bullshit, my head is deep, the baby is deep. The hard face deep, jeg kommer med den fucking high road. For jeg er nede med high road, Carlsberg, så fuck er jeg ikke bare der. Det kommer ud fra de højtaler, jeg dækker højtaler, for jeg kommer fra en høj skala. Jo, jeg blæser over den der mixer. Jeg oversætter, DJ Rock, der viser. Hvem er med her? Hey, hvor bliver du af? Hey, du siger, hey, sød. Skal ikke løbe for langt? Jo, så det her. Jeg er på en film. Er der ikke nogen, der vil se her? Jeg tror alle sammen kan se. Jockey. Hey, spor, hvor er vi hen? Ja. Ej, hey, Søren. Hey, der kommer bare ikke nogen op, så der er ikke nogen sanger. Tracks pinlige øjeblik. Check it out.
til... Headshot, mand. Brasiliansk slips. Så vi laver nogle videoklips, så jeg sender til jeres møder, der pludselig er lige glad med 13 rigtige tips. Og jeg vil også præstere og MC uden at blink. En stor mundpuls med en fucking marineret skink. Med en rigtig honning og på kød. Ellers så går for at dø, eller kom de her på rap. Jeg vil gerne sat ud af den her klik. Men jeg vil ikke klik af, og jeg vil ikke klik, og jeg vil jeg vil ikke stoppe mig, jeg vil troppe op, jeg vil rette ud. Jeg vil stå her tilbage og se, at MC der skyder af min fucking spuk. Det er som salgsyre, og hvad kan I nu? Penge folk op og rapper, hvad kan I ikke støtte det her freestyle? Hey, hvad så? Jeg er fucking bra, jeg er fucking bra. Jeg er fucking fly. Nu er jeg næste ud, jeg skal tage den her. Jeg vil næste i den her drive. Ja, vi kan tage sådan en lille spor, der han smutter ind og har blod. Ja, du er sikker på, at jeg altid tager tog. For jo, jeg er klar på to MC'er på mikken. Jo, vi rapper i repeat, check klik. Når de er søde, dræb pilsner. Haha, de ikke er pilsner. Så jo, chiller. Hvis du tror, du vinder. Jo, du bare lidt og chiller, når han får stiv over. Ud der, forfølger ham igen. Jo, jeg kommer ind på kernen. Men jo, ikke er det. Der ligger det så sær her. Og jeg på alle punkt kom til at lide. Yeah.
og jeg kan fortsætte, og det samme vers. For jeg kommer kontrovers over pervers. Og jeg bringer tricks på min. Kommer det vers, men jeg kontrovers, pervers, på vers, for vers. Selv i vers, men vers. Og jeg er den næste mand, der fortsætter. Jo, jeg fortsætter flere meter med hårde netter, eller selv med flere hætter. Ja, vi har den næste mand her på blikken. Jeg poster fra min sidste LP. Aldrig på juden af, i siden af, som Thomas Helved. For jeg selv ved, hvad jeg vil postere. For jeg som en Nostro, fuck jeg ved ikke, hvad jeg skal postere. Jo, jeg poster ham med hans store adventure. That's okay. That's for Kifo. Og lad mig være. Og lad mig være. Og lad mig være. Og lad mig være. Hvem nar? Altid tjener og spænder for bongen. Hvem svarer? Aldrig nej, når de får en bajer i hånden. Hvem har? Altid været på flasken i ånd, det er dem far. Faktaposen. Hvem nar? Altid tjener og spænder for bongen. Hvem svarer? Aldrig nej, når de får en bajer i hånden. Hvem har? Altid været på flasken i ånd, det er dem far. Faktaposen. Jeg slapper af. Henslængt i min sofa. Nævner ingen navne, men min dag var også en god dag. Jo da, det er faktaposen, der er her. Det er, og det er, og mig selv. Og jeg... Hvilket årti jeg vågner i en lugt af fugt og rotteli, der stammer fra de strømper jeg ikke fik taget af. Og jeg tømmer mænd i dag for hele det konservative folkeparti. Min krop er havet og mit mundvand er fordavet. Jeg har det ikke som Jeppe på bjerget, for min opvask fortæller mig hvor jeg er, og min lever føler sig som kroppens svar på nordisk fjer. Og Gud smiler til mig, men der er ikke noget at grine af. Min bankkonto mener mester Mindship Cantina. Lad os slappe af, tag en slapper dag. Jeg tænder for mit fjernsyn og læner mig tilbage. På TV2 viser de Formel 1, men ingen kører galt, så det er ikke rigtig fedt at bare sidde der og se den køre rundt og rundt. Minder mig om mit hoved, der går pisse ondt. Jeg skifter kanal, hold da kæft et syn. For Thomsen prædiker om flotte fugle på Fyn. Men jeg trøster mig med, at han minder om mig selv. Han ligner en, der også bare vil slå tiden ihjel. Jeg har rygelunger, gule hænder, kaffetænder, tømmer minder, onde tunger, ville kalde mig for grønlænder. Jeg tænder en smøg og skærer en grimasse. Jeg vil væk fra det hele, mest af alt væk fra Lasse. Lidt over middag. Kigger mig omkring og
og tænker, hvad jeg er gået glip af. Et tiltag i regnen må have vækket mig. Fuck, hvor jeg fryser. Jeg løbet tør for gyser. Af baglam og nyser i den hår. Der er tår i mine øjne. Jeg må hjem og allerhelst på en borg. Giv mig 5, for der er sprudt i mine år. Men klem dem, der siger en bum så hardcore. For jeg husker et eller andet om forbandet mange shots, der kombineret med humle minimeret mine odds for at kunne komme hjem. Så nu sidder jeg her med sandpapir i kæften og pissevåde tæer. Jeg har tømmermænd, der hammer løs i øverste lag. Jeg slår slag for at jeg skal blive klogere en dag. Det er med ubehag i kroppen, men jeg rejser mig og vakler hjem af for at opdage det som jeg vidste. Det triste fakt, at jeg ikke har noget mad. Jeg ikke får noget varmt bad, med mindre jeg kan koge vand på havet til mig selv. Jeg er flad i mere end en forstand, når min lejlighedstilstand minder mest om en bumpet bunker. Der er intet der funker. Jeg sætter mig på sengen og runker. Mit nyvalgte kald i dag bliver en smal sag. Jeg lader hjernen flage på halv, ryger tjal og lider med mig selv.